Hej alle sammen, Nikolaj her, og velkommen til en lille WoW-video. Og som I nok kan se i titlen, så er det ikke noget som helst specielt kæmpe ny let's play, som jeg prøver at lave, som jeg aldrig nogensinde når slut. Men det her, det er sådan set en hjælpevideo. Det er en lille hjælpevideo til, hvordan man kan få nogle nemt tjente swag cash money i WoW. Fordi jeg har ret tit brug for penge. Jeg er ikke sådan en, der svømmer i penge her i World of Warcraft. Jeg har 6.600 guld på mine Alliance characters. Og jeg vil rigtig tit gerne have flere penge. Så det den måde, jeg har fundet, som hjælper for mig, som er rimelig nem at lave, er nok det bedre ord at lave. Det man skal bruge, det er tailoring. Så jeg... Tailoring. Det har jeg i 600. Jeg ved ikke, hvor højt man skal det i. Jeg tror godt, man bare kan nøjes med at have det over 500 måske. Endda over 400 måske. Jeg er faktisk ikke sikker. Men de ting, man skal lave, det er Ember Silk. Kan man ikke bare søge det derind? Jo. Nej, det kan man ikke. Nå, jo, det er det. Det, man skal lave, det er Ember Silk Bags. De sælger cirka for 300 per styk. Og man kan lave cirka... i gennemsnittet 10 i timen. Eller, det kommer selv på, hvor mange ressourcer man har af de forskellige ting. I kan se, at man skal bruge Bolt of Embassy Cloth og Hypnotic Dust. Hypnotic Dust, det kan godt være ret irriterende at skaffe. Hvilket også er grund til, at jeg har en charming. Level 6 med enchanting har jeg også. For der, man kan enchant ting, og så får man hypnotic dust ud af det. Det er sådan set de to ting, man skal bruge. Man skal nok også bruge en høj level character. Jeg bruger min level 100 mage lige nu. Men det man skal gøre, det er at komme herover, Bastion of Twilight. Kom ud foran her. Det ligger lige her, lige ved siden af Ironforge, hvis det er. Jeg vil råde jer til, når jeg skal gøre det her, så have den her mount her, hvor man kan, eller bare et eller andet mount, hvor man kan sælge. Fordi det er nemlig rigtig lækkert at have. Fordi man får rigtig meget crap, som man ikke rigtig skal bruge. Og en mage vil være en god mulighed, fordi man kan bare teleport rundt over alt, så det går rigtig hurtigt. Men lad os gå ind i dungeon, og så viser jeg sådan set, hvad jeg skal. Så vi ses lige om lidt. Velkommen tilbage alle sammen. Jeg er kommet ind i raiden. Eller, jo, det burde være en raid. Jeg er faktisk ikke helt styr på det, for at være helt ærlig. Men jeg er kommet ind i raiden. Jeg er egentlig det allerførste rum. Portalen er lige derovre. Og det jeg sådan set gør, det er sådan set, nakker de første her. Og jeg er ikke den bedst gearede mage, så jeg skader ikke det store. Hvis man har andre karakter, så vil det være nok noget nemmere. Warrior, de vil nok ødelægge fuldstændig, vil jeg tro. Men nok den første gruppe der. Eller tag hele rummet, hvis I kan det på en gang. Det kan jeg ikke, fordi jeg er elendig. Men samler sådan set bare alt op. I kan se, på den lille gruppe der, fik jeg 19 af de her embersiden cloth. Og det er dem, vi skal bruge. Dem vil vi rigtig gerne have. Det er et ja tak herfra. Men I angriber dem her. Eller det gør jeg i hvert fald. Jeg plejer at gøre det på den måde her. Så puller jeg i den her gruppe. Går ned og dræber dem alle sammen. Åh, jeg kan godt se, at jeg kunne godt tage de andre. Alligevel. Kan jeg det se. Det gør vi da bare så lige. Men så snakker vi bare alle sammen i det første rum her. Bum. Nå, dem kom så. Boom. Så snakker vi alle sammen i det første rum her. Så looter vi alt sammen. Boom. Det er så forskelligt, om man får nogle grønne ting, eller nogle røde, nej ikke røde ting, lilla ting for eksempel. Eller hvad man får, eller man bare får embersed cloth. Men I kan se der, det var en omgang, og der fik jeg 111 stykker embersed cloth. Og det jeg gør, sådan set, det er at gå ud igen.
Og det, I skal huske, det er det første rum, og I må ikke nakke nogen bosser. Men det er jo første rum. Det man så gør, det er at gå ud. Så resetter man all instances. Så går man ind igen. Altså det er faktisk ikke sværere end det her. Så går I ind igen. Så alle de personer her spawnet igen. Det I så gør, så nakker I dem sådan set bare igen. Og når I så har gjort det, jeg tror det er 10 gange man kan gøre det i timen. Når I så har nakket dem alle sammen, så går I ud igen, resetter og ind igen. Det gør I indtil I ikke kan mere. Og når I har gjort alt det, så viser jeg hvad jeg gør lige om lidt. Så vi ses lige om lidt. Okay alle sammen, velkommen tilbage igen. Nu har jeg fået lavet alt lortet om til de her Ember Silk. Bolt of Ember Silk. Det jeg har gjort, jeg har lavet nogle enkelte af de her Death Silk bælter. For lige at vise hvad... Hvorfor? Altså, det er ikke det store man får. Det er sådan lidt forskelligt hvad man får. Eller hvor mange af de her Hypnotic Dust man får. Men det vigtigste er at man får noget af det. Det er rimelig dyrt hvis man... Eller det kan ikke betale sig at gå på auktionshuset og købe det. Det kan det simpelthen ikke. Jeg tror det koster 2.000 guld cirka for 200 af dem. Det er for dumt. Og jeg har også lavet sådan en Ember Silk bag her. Og det er dem vi skal sælge. Jeg har lige lavet sådan en af dem. Vi kan lige se hvad de koster lige nu. Der er de cirka til 80. Så sætter vi sætter bare vores ind til 80. Der skal den nok blive solgt. Men boom. Det er sådan set det man skal gøre. Og altid det, jamen, I kan gøre det her hver time. Og hvis det er, så kan I bare gå på en uendelig lang farming af de her Ember Silk Cloth. Så kan I jo bare gå fra mand til mand til mand til mand og gøre alle de forskellige gange. Og så bare sende alle de grønne ting og alt Ember Silk Cloth'en over til ham der skal lave alle tingene. Det er virkelig det smarte ved den her. At man kan simpelthen farme så meget og så hurtigt, hvis man bare bruger sine andre mænd. Så ja, det er så til det alt sammen. Håber I har kunne bruge den her guide her. Skriv antal hvis der er noget I er i tvivl om. Jeg vil endelig svare på det. Så kom med nogle spørgsmål. Smid et like hvis I har lyst. Og så ses vi næste gang. Ha' det godt alle sammen. Okay alle sammen, velkommen tilbage. Nu er jeg klaret de cirka 10 gange jeg kunne. Så jeg nakket dem der. Jeg har fået lidt over 700 Ember Silk Cloth. Jeg har lige disenchantet de grønne ting vi fik inden for raiden til noget Hypnotic Dust. Hvis det nu er man mangler noget Hypnotic Dust, så kan man gøre noget ved det her i Jerry. Hvis du søger under Death Silk faktisk, boom, og så ruller lidt ned til bæltet. Hvis I så laver bæltet og disenchanter det, så kan I også få Hypnotic Dust ud af det faktisk. Så det kan være hver anden gang eller sådan noget, så skal I lave bælterne i stedet for taskerne. Men allerførst, så skal vi have al vores Ember Silk Cloth lavet om til bolts. Så ja, det kan godt tage noget tid. Jeg kan lave 140 af dem. Så vi ses lige om lidt.